Lad os nu regne præcis det samme plusstykke, som vi gjorde i sidste video. I den her video skriver vi dog tallene på en anden måde, så vi kan forstå, hvad der sker, når vi lægger i mente. Det her femtal står altså på 100's plads, så det svarer i virkeligheden til 500. 3 står på 10'ernes plads, og i virkeligheden 3 10'ere eller 30. 6 er bare 6 enere, altså 6, fordi det står på 1'ernes plads. På samme måde er det her tretal udtryk for 300. Det her 9-tal er 9 10'ere eller 90, og det her 8-tal er 8 enere, altså 8. Og nu kan vi lægge sammen, og lad os starte på 1'ernes plads her til højre. Vi har allerede fundet ud af, at 6 plus 8 er lig med 14, som er det samme som 10 plus 4. 10 plus 4. 10 plus 4. Og lad os skrive den del, man ikke kan dividere med 10 i den her kolonne, så vi skriver 4 her. Den her del kan vi godt dele med 10, fordi det er en 10'er, så den lægger vi i mente i 10'ernes kolonne. Vi lægger den i mente i 10'ernes kolonne, så vi ikke glemmer den. Nu kan vi lægge alle 10'erne sammen. 10 plus 30 plus 90 har vi allerede fundet ud af, hvad er. Det er 130. Den her del kan ikke deles med 100, så den skriver vi i 10'ernes kolonne. Vi skriver altså 30. Den her del er et multiplum af 100, så det lægger vi i mente i 100'ernes kolonne. Vi skriver altså de 100 her, og læg mærke til, at vi har lagt 1 i mente, men i virkeligheden er det 100, fordi det et-tal står på 100'ernes plads. 10 plus 30 plus 90 er 100 plus 30. Vi har delt 130 op i 130, og nu kan vi lægge 100'erne sammen. 100 plus 500 plus 300 ved vi allerede 900. Vi kan altså skrive 900 her, og så er vi færdige. Vi har fundet ud af, at 500 plus 30 plus 6 plus 300 plus 90 plus 8 er lig med 900 plus 30 plus 4, og det er det samme som 934. Forhåbentlig giver det her en lidt bedre forståelse af, hvad det vil sige at lægge i mente. 6 plus 8 giver 14, så vi lægger 1 i mente. Et-tallet repræsenterer de 10, det er de her 10. Vi gør det, så vi ikke mister de 10 helt. Derefter lagde vi 10 plus 30 plus 90 sammen, det giver 130, men det kan vi skrive som 30 plus 100. Og til sidst lagde vi vores 100 sammen, og det gav 900.